Kim! Kim! Støren! Jeg har bare købt en kage til dig. Det er kage. Jeg lyver aldrig over for dig jo. This is for you, Kim. Look at this. Ha? Er vi den bedste, eller hvad? What is it? All the captains voted for the pitch, and you got the, obviously, I would say the best pitch in Denmark, but maybe not with the first division and the money they put in Copenhagen, but still, this is beautiful, and we just want to say, yeah, appreciate it, like we did the whole year. Been so good to you the whole year. Just had a good conversation, but yeah, beautiful. So this is for you and me. Yeah. We share it together, huh? But that's it. That's it for me. Boys, fucking give him a round of applause. Skal vi bande det op, eller? Op på tribunen. Ja, så lad os gøre det. Lad os gøre det, så går vi op og laver et lille stykke til dig og mig. Benny, take it away. See you tomorrow. Nej, jeg tager den, Hebo. Jeg har styr på det. Jeg tager det her. Så får du det med mest. Hej. Altså, det betyder noget, at det er fodboldspillerne, der gør det, der kårer det, ikke? Og ikke respekt for journalister, men, eller klubledere eller sådan noget, ikke? Men det er trods alt dem, der ved, hvad der foregår dernede, ikke? Altså fodboldspillerne. Så det betyder selvfølgelig meget, at man får den anerkendelse, at man har leveret en god bane. Men altså, jeg synes jo nok, at vores spillere har været rigtig gode til at sætte pris på de forhold, der har været, ikke? Og det er egentlig det vigtigste for mig, at vores egen spillere godt kan lide den. Så er det selvfølgelig også dejligt nok, at det ikke kun er vores spillere, men at det er en bred kamp, ikke? Så. Vi er mig, og så har vi en, der hedder Mads, som er ansat her i klubben på sådan noget halv tid, hvor han render lidt frem og tilbage og hjælper, hvor der skal hjælpes. Han er sådan en lidt handyman-type og hjælper også mig. Og det har været godt, at han har været her. Han er kommet ind lidt flere timer nu her. Og så har vi et konsulentfirma, der hedder Green Pitches, som har ligesom været med fra start af og så fadet mere lidt ud i timer. Og de har gjort en stor forskel også, fordi som sagt, jeg kommer fra golfverdenen og har været der i 14 år, så det er bare noget andet, der skal til at passe fodboldbaner. Så de er også inde over og har gjort et godt stykke arbejde. De er også tilknyttet parken i en eller anden form, og jeg har også et godt samarbejde med Oliver inden for parken. Så det er sådan lidt blevet en lille familie her, ikke? Oliver er mega dygtig, og så spørger jeg jo tit ham, eller han kommer tit med gode råd, også igennem konsulenterne her, ikke? Og så selvfølgelig er vi også selv selvstændige, men det er klart, at det er rart lige at have en voksen på sidelinjen, man kan spørge, når man ikke er helt sikker på, hvad det er, man render og laver. For det gør man ikke tit. Altså tit så aner du ikke, hvad du render og laver. Du prøver dig lidt frem nogle gange og hører lidt, og ringer lidt rundt og sådan noget, og så er det jo rart, at man kan snakke med de mennesker der, ikke? Jeg træner alt for meget herinde. Det er der så nogle grunde til i øjeblikket, som jeg godt kan forstå, fordi vi har ikke noget plads andre steder, men det er jo en kampbane jo, og de har været derinde over 50 gange på et år, ikke? Så det er lige voldsomt nok. Så jeg er presset. Ja, den må du tage med Bjelland. Ja, ham får jeg ikke noget hjælp fra, det kan jeg godt love dig. Apropos Bjelland, hørte du ham ikke, eller gad du ikke egentlig? Jo, men han driller mig jo tit jo. Jeg driller også sammen, så jeg troede bare, han skulle et eller andet pjat. Så jeg prøver at ramme ham med sprinterne tit jo. Så, ja, det så vi. Ja, så jeg troede ikke, han for en gang skulle ikke var, jeg troede ikke, han var for seriøs. Det plejer jo ikke at være, så jeg gad ikke komme over til ham.